Hej alle sammen og velkommen til. I dag skal jeg vise jer, hvordan jeg konturer og highlighter. Jeg vil lige putte en lille disclaimer ud, at det her det kan gøres på helt utrolig mange måder. Og min måde er bare en af dem. Og hvis du ikke kan lide den, og du har din egen måde at gøre det på, jamen, så gør du det bare på din egen måde. Men i dag, der vil jeg vise jer, hvordan jeg gør det, og så håber jeg, at I kan få noget ud af det og bruge det. Jeg lægger personligt altid ud med at putte foundation på, så det vil jeg lige gøre. Til contour og til highlight, der kan du både bruge cremeprodukter, og du kan bruge puderprodukter. Jeg bruger, som de fleste gange, puderprodukt til at contour og til at bronze mit ansigt. Og så bruger jeg som regel concealer, som er et cremeprodukt under øjnene og til der, hvor jeg vil highlighte. Men du kan sagtens finde cremeprodukter til at contour med. For eksempel en foundation, der passer til din hudfarve. Det giver lidt mere naturlig look end med puder, vil jeg sige. Og så er der selvfølgelig produkter, der er decideret lavet til at contour med. Jeg vil starte med at highlighte, og det vil jeg gøre med min concealer, som er et par toner lyser i min egen hud. For ligesom at skabe den her lyse effekt, så lyset bouncer tilbage. Så selvfølgelig også for at dække mørkeredner og andre ting. Men husk, at hvis du skal dække akne eller andre ting på dit ansigt, så skal du huske, at det skal være den samme farve som din hud. Hvis jeg skal rigtig highlighte, så kan jeg godt lide at lægge det i en trekant. Man kan jo også bare vælge at bare lige putte det under der, hvor det er mørkest. For eksempel herinde. Og ikke længere, så er det værste dækket. Og det vil helt klart give det mest naturlige look. Og man skal også huske på, at det må heller ikke være for lyst. For så kan det gå hen og give den modsatte effekt. Også især hvis man skal tage billeder, så kan det gå hen og gøre dig sådan helt spøgelsesagtigt at se på, hvis du ikke passer på. Jeg gør det på næsen og mellem brynene, fordi at så konturer jeg lige let på næsen senere ude på siden her. For at give skyggen af, at jeg har en smallere næse, men også bare for at give det lidt mere. Det er jo, man gør det jo for at give lidt mere dimension i ansigtet. For at bringe lidt mere form til ansigtet. Fordi dit ansigt ser så fladt ud, når du bare har taget foundation på. Jeg som kender makeup og er inde i det. I ved jo, Kim Kardashian har lavet det her ekstreme contour og highlight. Det er ekstremt, og det behøver vi slet ikke at gå ud i. Men vi kan jo godt tage de ting, der passer til vores eget ansigt, fra det. Og man kan jo rette op på en skæv næse med det, fordi det giver de her skygger. Så hvis du gerne vil det, jamen så er det bare at gå hjem og øve og sidde og tegne og virkelig blende. Blende ud så godt du kan, for at det bare giver den her skygge. Og så bare ellers blive ved og øve dig, indtil det ligner, at din næse den ikke er så skæv, eller den ikke lige har den irriterende bule. Jeg highlighter også lige her på min Cupid's bow for at min læber kommer til at se større ud. Så vil jeg blende det ud. Og det gør jeg med sådan en svamp her. Jeg ved godt, den ser lidt ulækker ud, men jeg bruger den. Dem kan man også få hos Coolcos. De er rigtig gode til at blende sådan noget cremeprodukt ud her. Også hvis du bruger creme blush, for eksempel, hvis du ikke vil bruge fingrene. Som I kan se, så er det virkelig ikke noget crazy highlight ved at bruge den her concealer
Og hvis I ikke lige præcis har en puder, der er lige det her tand lysere end jeres hud er, så vil jeg anbefale at bruge en translucent powder, fordi der simpelthen ikke er noget farve i, og den sætter din concealer. Så det vil jeg gøre nu. Så vil jeg gå videre til contour, vise jer hvordan jeg gør. I har jo nok set i mine andre videoer, hvordan jeg lige hurtigt gør det. Først vil jeg bare lige varme ansigtet op, der hvor solen sådan normalt rammer mig i ansigtet. Jeg vil altid bruge min bronzer under hagen, for at give lidt skygger. Blandt andet hvis man har lidt dobbelthage, eller har en tendens til lidt oppehage. Altså give lidt skygge under der. Det giver illusionen, at det måske ikke er så stor, eller at du er lidt mere markeret. Og det samme vil jeg gøre her ved kæbelinjen. Bare for at give illusionen af, at den måske er lidt skarpere, end den egentlig er. Og det er også det, vi gør med resten af ansigtet. Nu vil jeg så vise det, jeg plejer at gøre. Det, der passer til mit ansigt. Men også lige fortælle lidt om, hvad I kan gøre, hvis I har nogle problemområder i ansigtet. Selvfølgelig markerer jeg lige under kindbenene. Og det kan godt være, I har set, hvordan man kan finde dem. Men det kan man jo gøre ved at lave fiskemunden. Og så få øret ned. Man kan ligesom mærke, hvor den går op her. Og der skal den simpelthen ligge som en skygge. Her. Så vil jeg lige så stille og roligt lige markere min næseryg. Og det er så her, at man kan gå ind og rette op på små buler og krumninger på næsen, som man ikke kan lide. Og man, det man gør, det er jo bare, at man markerer den lidt længere inde end ens egentlige næseryg. Så man går ind og lægger en ny næseryg. Sådan. Og så kommer du så til et fif, som jeg ikke selv bruger, kun en lille smule, og det er, når jeg bronzer. Men hvis man har en stor pande, hvilket jeg ikke har, men hvis man er ked af sin pande, så kan man gøre det, at man kan lægge lidt tydeligere skygger her i panden og ved hårgrænsen, for at give illusionen af, at den er mindre. Du kan selvfølgelig også markere lidt tydeligere lige under hagen, for at give den skygge der. Hvis man gerne vil have lidt større underlæbe, når man er i gang med at give sig selv større læber, så kan man også lige så stille lægge en skygge under læben. Og det kan være med til helhedsindtrykket, at du har større læber. Nu vil jeg blende, og det er nok en af de vigtigste dele, ved at lave en god kontur, som ser mere naturlig ud. Og hvis du ikke er tilfreds med det, du har lagt, så kan du altid gå ind og lægge mere. Du kan altid gå ind og give mere dybde, hvis du gerne vil det. Lidt ad gangen vil jeg anbefale, så du ikke lige pludselig står med alt for meget produkt i ansigtet, og det bare ser helt forkert ud. Så hellere putte lidt ad gangen på, og så bygge det op. Hvis man ikke gider specifikt at gå ind med den lille børste og lave et tynde streger og så blende ud, så kan du også bruge den her, som giver lige sådan lidt hurtigt også på siden af næsen, bare lige for at holde det hele sammen, så du ikke bare har kindbenene for eksempel, og så også lige nedenunder her og i panden. Det kan være med til, at det går lidt hurtigere. Det er så egentlig bare at gøre med min base ellers, det er jo, at jeg putter blush på, og så kan man jo vælge at highlighte, så det giver endnu mere det her, altså markerer og giver endnu mere kindben og gør, at din næse ser endnu smallere ud. Og så også på cupid's bow for eksempel, for at få din læber til at se endnu større ud. Så kan jeg bare lige putte resten af mit ansigt på. Så dette er det færdige produkt, hvis man kan sige det sådan. Jeg håber, I kunne lide det, og jeg håber, I kan bruge noget af det. Husk, I behøver ikke at gøre det selv dramatisk, eller hvis I gerne vil gøre det mere dramatisk,
så gør endelig det. Hvad I selv synes, I har det godt med. Hvis I har spørgsmål eller andet, så kan I skrive til Kulkos, eller I kan skrive til mig og spørge. Så svarer jeg gerne. I må have en rigtig god dag, aften, andet, hvad I nu laver. Hej hej.